Nogle af de bedste samtaler, jeg har, dem har jeg, når jeg kører bil. Så derfor har jeg valgt at introducere konceptet, der hedder Ægte Pars in Cars Getting Coffee. Og min første gæst, det er selvfølgelig min elskede hustru, Emilie. Følg med. Blæser lidt. Ja. Jeg skal da på telefonen. Jamen, jeg skal bare lige lave noget. Det er ikke... Okay. Der er ikke noget særligt. Det er bare format. Nyt format. Det er fordi, man taler så godt, når man kører i bil. Så det er det går ud på. Jeg synes aldrig rigtigt, du taler, når vi kører i bil. Nogle af de bedste samtaler, jeg har, dem har jeg, når jeg kører bil. Nej. Jeg synes mere, at du hører podcast. Det er bakkameraet, der vipper ind, når den siger det der. Når man har kørt et stykke tid, eller hvad? Bakkameraet, det sidder jo inde under der, hvor man åbner bagagerummet. Når du vipper den der lille runde i, så sidder det inde under der. Og lige snart du er i sådan en parkeringssituation, så vipper den selv op. Jeg synes, det er rigtig fedt med det kamera. Ja. Den smukker var i dag. Krogen er åben. Ja. Jeg så faktisk, at de har lagt nogle billeder op. Jeg følger dem på Insta. Nå. Ja. Det er lang tid, jeg har spist aftensmad deroppe. Ja. Jeg tror så den her vej, hvis den fortsætter ned, jeg tror det er dernede Jussi bor et eller andet sted. Vi skal bare have kaffe, ikke? Jo. Jeg tror, du er glad for den der sandkasse. Ja, det tror jeg også. Og hvad tid er det, vi kan køre i morgen? Jeg kan ikke lige huske det. Jeg tror, vi kører. kører. På kølet? Nej, vi har bare været uden for hele dagen. Jeg tror, vi kører ved kvart i 9 tiden. Lidt før. Altså, Vi gider ikke stress, vi er op alligevel. ja, det er det. Og vi skal ikke have særlig meget mere. Vi skal bare lige have en taske med tøj. Så en pusletaske med. Ja. Og hendes voksy. Men vi skal ikke have hendes barnevogn med. Nej, det kan vi ikke. Men vi skal have voksy med. Ja, madrassen. Jeg har ikke madrassen med. Nej, men den der er i den her. Okay.
se. De er ved at øve judo. Jeg tror, de er ved at så noget i et bed. Ja, det er da svært. Det andet der er en sjov historie. Ja, i hvert fald her. Altså, hvis du var på en judoskole, så var det andet jo sjovere. Det er rigtigt. Man laver om der. Jeg tror, han havde løb. Aha. Jeg synes bare sikkert, det er hårdt, så han siger, hey, kom så ind. Et skridt. Et skridt. Jeg løber for et eller andet. Og han kan ikke løbe for sig selv. Er der flere pandekager tilbage fra i går? Hvad? Er der flere af de her madpandekager tilbage? Ja. Det er der, ikke? Ja. Der er en hel pakke ekstra, vi ikke brugte. Nå, jeg synes ja. Men der er også 3-4 i den der, vi brugte her, ikke? Jamen, det er fint. Det passer fint. Men jeg tog faktisk lige en lunds, altså derfor i går. Så vi skal have resten, ikke? Jeg tog lige en lunds af det. Altså, det er okay. Ja, nu er det det, vi spiser. Det går ikke over i verdenshistorien. Nej. Det skal bare have lidt guacamole og noget creme fraiche. Så Og har vi avocado? det håber jeg da. Jeg brugte ikke 6 avocadoer. Nej, jeg brugte 3 i går. Ja, så er der en pakke mere. Men er der Men med det der... Er der ikke mere af det mix? Så bliver det bare avocadoer. Men Avocado, creme fraiche og salt. ja, jeg tror altid paprika og sådan noget. Citron, eller hvad? Et eller andet. Det har været meget omskifteligt i dag. Hvad mener du? Men det var sådan, nu er det dejligt vejr, så nogle gange lidt mere gråt og koldt. Ja. Og så nu er det dejligt igen. Ja. Bare sådan omskifteligt. Og vi får regnet det. Det er da ikke til at finde ud af. Det er helt tosset, du. Så, Alright. får du ikke mere? For den 25. Så fik vi hentet kaffen og fik en god snak. Jeg håber, du synes, det var inspirerende at følge med, og jeg håber, du har lyst til at kigge med næste gang i Ægtepars in Cars Getting Coffee, når jeg har drukket dem her. Ses!